Her er en ko. En europæisk ko. Det er en glad ko, for hver dag betaler vi europæere $2 i EU-støtte til den. Halvdelen af verdens befolkning lever for det samme beløb. Så vi er fulgt i sporet på verdens dyreste landbrugsstøtte. You are creating a very serious problem for millions of people who are already impoverished. Vores støtte fører os videre til elendighed, sult og vrede. What if your kids died from hunger? You were sitting there watching your kid gradually wither away. Do you understand why those people are angry? Do you understand why Bin Laden's helpers come to them saying, will you give me support in fighting the devil? Vreden vil føre os videre til vores egne grænser. Vil vi betale prisen for at beskytte vores egne bønder? I dette fattige mellemamerikanske land er vi timers kørsel fra hovedstaden. Tusinder af kilometer væk fra vores egen velstand og rigdom. Gracias a ustedes, Unión Europea, el destino de nosotros los ganaderos es este que estamos viendo. Et sted i udkanten af landsbyen ligger resterne af en lokal mælkefarm. Og det er den fremtid, som alle mælkebønder i landet frygter. For vi europæere sender tonsvis af pulvermælk hertil, med så meget EU-støtte, at de lokale mælkekøer ender her. Slagteriet er også den store frygt for mælkebonden Emanuel, som netop er på vej ud til sine 3 køer. Lo único que yo tengo son mis animales y no hay un precio estable para la leche, entonces no tengo de qué agarrarme. Y la situación sigue así porque es que si no tenemos de qué agarrarnos, tengo que quitarme de los animales que tengo. Entonces me quedo sin nada, mejor porque no voy a dejar morir la familia. Med verdens dyreste landbrugsstøtte har vi europæere sikret vores egne landmænd. På en rejse kloden rundt, til Emanuel, til hans familie, til verdens fattige millioner, stiller vi spørgsmålet, hvilken pris betaler de? We're building a defense system that makes it almost impossible for poor people to get out of poverty in developing countries because they depend on agriculture. And if we won't buy what they produce, how are they going to make money so they can get themselves out of poverty? På denne tidlige morgen, mens Emanuels kone passer huset og børnene sover, mens naboens køer bliver slagtet, så har Emanuel selv god tid til at ruge over sine bekymringer. For han skal gå mange kilometer hver dag for at nå ud til sine 3 magre køer. Si consigo 100 pesos, tengo que comérmelo, no puedo honrarlo en un motor. Si compro un motor, entonces voy a matar los niños porque no voy a tener que darle. Egentlig burde denne fattige bonde, langt ude i en fjern provins af den Dominikanske Republik, kunne holde sine 3 køer uden tanke for, hvad vi europæere gør for at sikre vores egne bønder. Men sådan er det ikke. Europas største mejerikoncern, Arla. Frisk mælk strømmer til mejerierne, her som overalt i Europa, alt for meget mælk. Derfor laver Arla overskuddet om til pulvermælk, og det, som skal til den Dominikanske Republik, kaldes Milex. De europæiske mælkebønder får først landbrugsstøtte fra os europæiske skatteydere. Derefter får Arla eksportstøtte, så al overskudsmælken kan sælges billigt
rundt om i den tredje verden.